Jonas Borup. Ja. 4-0. Ja, det var dejligt. Tillykke med sejren. Jo, tak. Hvordan ser du det? Jamen altså, på forhånd der havde vi jo snakket lidt om at være lidt mere disciplineret, end vi har været de sidste par kampe og stå lidt bedre på banen. Det synes jeg, vi laver til punkt og prikke i dag med en rigtig god organisering, hvor vi så straffer deres fejl ind i banen og får en rigtig god kontraangreb og spiller en rigtig fornuftig kamp også, synes jeg. Så det var rigtig flot på dagen, synes jeg. Hvis vi ser tilbage på sæsonen, så har det jo været en fremragende sæson. Ja. Vi startede med en sportschef, der løber pladsen, fordi han synes projektet var uambitiøst. Ja. Hvad tænkte du om det? Jamen altså, uambitiøst, det var så hans ord, men jeg har da hele tiden vidst, at klubben ville gerne holde, de ville gerne mig, og det projekt, som der er i Taastrup, og det synes jeg, vi har kørt rigtig godt afsted med stor hjælp fra både klub og spillere og omgivelserne omkring det. Det synes jeg, det har været rigtig dejligt, så det må stå for hans egen. Nu hedder det så Danmarksserien. Fra 1. i 8. af, sådan cirkus. Ja. En velfortjent sommerferie, og hvad skal der så ske? Ja, men jeg tror, spillertruppen og specielt også mig selv skal lade batterierne op nu her, så vi træner et par gange, og så sender vi folk på en god sommerferie, og så starter vi op med... Tillykke med det, Jonas! Blive forstyrret, jo. Nej, vi starter selvfølgelig op med god mod, og så holder vi selvfølgelig den her spillertruppe, og så arbejder hårdt ud for det, med det materiale, vi har til rådighed, og får noget godt ud af det også. Tillykke med det. Jo, tak skal du have.